Heat nummer 4 i gang. Det er drenge 7 år, vi har på banen nu. Og det ser ud til, det er fra Skanderborg. Nixon, det er jo. De kæmper meget, meget tæt om det. Det er Skanderborg, der er lige nok der i front. Det er Karl Nordmann, der har taget føring her. Ej, og der væltede de desværre. Det gav plads til Theo Nedergaard fra Randers. Der er kommet op, så er det Hannibal Koleva fra Randers på anden pladsen lige pt. Så er det Philip Kvist fra Aarhus, der har tredje pladsen. Så er det fra Ellum, det er Felix Svink. Gilly Kall, Nordmann og Felix Bertelsen. En ordentlig hånd, de er oppe og kæmper nu om placeringen. Ah, Karl Nordmann, han er der også uheldig i dag. Endnu et styrt til ham. Men oppe i fronten, der er det. Det var Theo Nergård foran Hannibal Koleva fra Randers. Så bliver det års ind på den efterfølgende Philip Kvist, så er det Ellum, det er Felix Swink. Så er det Tavlov, det er Felix Bertelsen, vi har.